Vi sidder nu på Aarhus Kunstbygning, hvor vi lige har åbnet sommerens tre store udstillinger. De handler om bæredygtighed, om økologi og hvordan kunst kan og vil være meget mere end bare kunst. Så det er tre udstillinger, der handler om visioner for fremtiden. Den ene af kunstnerne er Honey Bieber Beckerli, der har lavet en udstilling, der handler om økobevægelsens spirer og hvordan man har haft visioner helt tilbage i 60'erne for, hvordan verden kunne blive et bedre sted. Og lige nu sidder vi i en stor udstilling af det svenske kunstnerkollektiv Kultivator, som hedder Ønskegården. Kultivator, det er en kunstnergruppe, der har levet den her økovision fuldstændig ud og flyttet ud på landet og startet et landbrug sammen med nogle landmænd, hvor de simpelthen har praktiseret de her visioner om at skabe en bedre verden ved selv at drive landbrug, som de drømmer om, det skal gøres. Vi fik frågan att göra en utställning för barn och då tänkte vi att göra en utställning för man hör så mycket nu om hur mycket problem det är med klimat och framtiden och så vi ville göra en positivt projekt om framtiden så vi frågade barn att rita hur de vill att framtiden ska vara om man tänker liksom gränslös en föreställa sig en helt annan värld. Och från de teckningarna har vi gjort skulpturer som du ser här omkring som är gjort av papier-maché, så de är väldigt lätt att bära. Och så är idén att barn kommer hit och de flyttar de här skulpturerna omkring på de cirklarna som man ser här är som en slags öar var de kan skapa sin egen värld och hur den ska fungera. Och sen kan de ta en robot och ta en dokument, en foto av sin värld och skriva ut det och de kan göra animationer på en slags väldigt lätt animationsprogram. En visar hur den världen fungerar, liksom, hur allting rör sig och lever. Och så till slut har vi skapat en ställe där barn kan skissa en nytt bild för framtiden som vi tror är lika intressant för vuxna att se. För barn kan mer tänka gränslös än det kanske vad behövs nu. Att vi tänker lite mer fritt om alla möjligheter som vi har istället för alla problem vi har. En tredje udstilling, vi også præsenterer nu, det er en udstilling af en ung dansk kunstner, der hedder Nynne Havgaard. Hun har lavet et værk, der hedder Imagine in Pictures, som faktisk handler om bæredygtighed set ud fra et mere samfundsorienteret perspektiv. Det handler om, at man i gamle dage faktisk udstillede mennesker fra andre kulturer inde i Zoologisk Have i København. Og Nynne har så fået lov til at dykke ned i de her arkiver og kigge på de billeder og de forestillinger, man havde om fremmed kultur på det her tidspunkt. Og så har hun rejst tilbage her i nutiden og mødt nogle af de her kulturer og fået dem til at lave nogle portrætter af sig selv. Hej, jeg hedder Nynne Havgaard. Jeg har lavet en installation, der hedder Imagining Pictures her på Aarhus Kunstbygning, som handler om blikretninger og hvordan vi ser på hinanden. Det kan man se her på de her fotografier og på en stor videoinstallation herinde ved siden af. Den her udstilling hedder Diplopia, og det betyder dobbeltsyn. Den handler om kopien, og det blev udfoldet på mange måder, blandt andet i de her to domer, som er to forskellige opfindelser, opfundet med en 50 års mellemrum, men præcis den samme ting. Og det er jo lidt sjovt, så jeg har lavet en model af hver opfindelse, og som I kan se i rummet, så er de jo helt ens. Derudover er der nogle kopier af billedet jorden og et af månen, kunne man sige. Og derudover vil der være en video, som fungerer under samme titel. Så meget det her med økoæstetik, som udstillingerne handler om, og bæredygtighed, det handler også om, hvordan vi både forholder os til miljøet og til naturen, men også om, hvordan vi forholder os til andre mennesker. Og så som supplement til det her kunstprogram, så har vi lavet et stort eventprogram på Aarhus Kunstbygning hele sommeren over, helt frem til slutningen eller midten af august måned, har vi hver søndag forskellige tilbud, som alle sammen involverer nogle bæredygtige forskellige foreninger og økologiske alternativer fra hele Region Midtjylland og især fra Aarhus området. Og de har alle sammen nogle forskellige tilbud til børn, hvor de kan blive involveret i at prøve at plante en have her på kunstbygningen, hvor vi laver skulpturgården om til en stor markevent eller smage økologisk mad, eller lave kartoffeltryk, eller bytte deres tøj til noget legetøj hos nogle andre. En hel masse initiativer, som handler om alternativ økonomi og at være i nærkontakt med naturen, kan man sige.